Hvad så der? Det er Kato her. Jeg glæder mig helt vildt til at optræde på Ringsted Festivalen. Vi ses til sommer. Peace! Nu fik jeg jo fornøjelsen af at spille på Ringsted første gang sidste år, hvilket var en kæmpe fornøjelse for mig. Et af de bedste shows, jeg havde hele sidste år. Så den skal selvfølgelig have dobbelt så meget gas, som den fik sidste år. Jeg har jo ligesom en positiv revanche på Ringsted. I og med, det var så godt sidste år, så blev jeg jo nødt til at give den dobbelt så meget gas i år. Sidste år var jeg alene afsted på Ringsted Festivalen, men i år skal jeg selvfølgelig have lidt venner med, som kan komme og bakke mig op. Det skal være større og vildere, end det var sidste år. Så jeg tager selvfølgelig et hold af mennesker med på Ringsted. Der er måske nogen, der nikker genkendende til Kato efter X-Factor. Har det haft nogen indvirkning på dine spiljobs i det hele taget? Altså, jeg har selvfølgelig lagt mærke til, at folk har set, at jeg var med i semifinalen der, hvilket var en kæmpe oplevelse for mig at få lov til at være med til, selvom det ligger meget langt fra den type musik, som jeg laver normalt. Men som sådan er det ikke noget, der har haft en helt vildt stor indvirkning på min karriere, tror jeg ikke som sådan, andet end at jeg bare tror, at folk synes, det er fedt, at der kom en DJ eller to med ind over programmet, og at der kom lidt mere knald på X-Factor, bare lige det program i hvert fald. Nu hjalp jeg jo både Babu og Sara i X-Factor, og der sagde jeg til dem begge to efter aftenen var om, at jeg vil gerne hjælpe dem, hvis de mente, at jeg kunne hjælpe dem med et eller andet. Og derfor har Babu også været med mig rundt og optræde et par gange tidligere. Om han så kommer med på Ringsted, det må man jo møde op til Ringsted for at finde ud af. Det er Kato her. Jeg glæder mig helt vildt til at komme og optræde til Ringsted Festivalen 2011. Vi ses, når solen skinner.